Den hvide sovs, den italienske hvide sovs, det er en fantastisk opfindelse, der kan bruges til mange. Okay, den franske sovs, bechamelsovsen, det er en fantastisk opfindelse, som rygtet ved hvide kommer fra Italien. Men vi ved ikke med sikkerhed. I hvert fald så ved vi, at det er en af de 4-5 grundsovser i det franske køkken. Og hvis man kan den, så har man lynhurtigt en 8-10 opskrifter, man kan tage og lave ud fra den. Så der vil jeg lige vise, og så nogle ekstra eksempler, inklusive den klassiske danske persillesovs. Nu skal du se. De vil have ret, de franskmænd, men bechamelsovs er nu altså også utrolig praktisk, så jeg kan godt forstå, at de er stolte af den. Den er nem at lave, og så kan man få brugt noget af sit mælk. Smelt smørt. Når det så er ved at være brugt af, så kom mel i. Og så skal det lige stå bag lidt af, sådan at det mister melsmagen. Og så hælder vi væsken i, og det er jo mælk til en hvid sovs. Det kan være sød mælk. Det har det originalt været. Og så rører jeg rundt, indtil det bliver tykt. På den måde så undgår vi, at der kommer klumper i. Og jeg tilsætter cirka det halve mælken til at begynde med, så er jeg sikker på, at der er nok til at gøre den tyk. Og når den er tyk, så er den nemmere at røre klumperne ud af, det derfor. Og så tilsætter vi så bare mælken lidt ad gangen. Og lader den lige komme i kog, og så tilsætter noget nyt. Og det sidste, når den så er blevet glat og fin, så kan vi tilsætte resten af mælken, eller det sidste af mælken. Så river vi noget muskat ned i. Og jeg tager cirka en tredjedel som regel. Til lasagne, der kan jeg godt finde på at tage en halv. Så skal den bare lige stå og simre lidt. Så er bechamelsovsen faktisk færdig. Det er jo nemt. Og den klassiske danske, vi bruger den til, det er jo en persillesovs. Det får vi ofte, når vi får en ren hvid sovs. Så bare tag et bundt persille, sæt det sammen i en klump, og så hak det. Start med at skære sådan først lidt groft, og så finere og finere. Man kan jo godt bruge en persillehakker, men hvis man har en nogenlunde skarp kniv, så er det altså nemmere. Det giver mindre opvask. Det skal simpelthen bare i bechamelsovsen. Og så lige koge med et par minutter. Skønt. Det skal vi nok få se igen senere. En anden klassisk måde at gøre det på, den har jeg set, den kan man købe i butikkerne som morgensovs. Jeg tror nu altså ikke, den er lavet ligesom den her. Det er en ostesovs. Og vi starter med lige at piske det sammen, så vi har det til senere. Så bringer vi sovsen i kog, og når den så er koger, så slukker vi for den. Kommer osten i, fordi den må ikke koge fra nu af. Hvis den gør det, så risikerer man, at osten trævler og ægget skiller. En lille smule sennep i. Hvis du ikke kan lide sennep, så lad være med det. Og så jævner vi til sidst. Lige med et halvt æg. Eller et par æggeblommer, det kan du også bruge. Og den bliver dejlig tyk og cremet. Også nem, og den er rigtig god til fisk og til grøntsager. En løgsovs, den er egnet til kød. Den er sådan, den smager lidt ligesom bløde løg. Så start med at rense løgene. Og så skærer vi den bare i stribler. Ikke helt ned, så vi har noget at holde i. Og så i tern. Det bør ikke være alt for fint, fordi vi skal blende dem alligevel. Men de koger hurtigt ud. Eller steger hurtigt ud, når de er små tern. Så kommer vi noget smør i en gryde. Løgene i. Lige rører rundt, så at smøret bliver fordelt. Der kommer lidt fedt på dem alle sammen. Og så låg på, og der skal stå et kvarter, 20 minutter.
Og indimellem så er det en god idé lige at røre rundt i dem, så de ikke brænder fast. Man kan jo ikke være helt sikker på, hvor varmt man har gjort sit komfur, medmindre man kender det godt. Og så en 5-20 minutter senere, så er løgene klare og gyldne, og så har de en rigtig god, sød løgsmag. Så skal vi bare have tilsat sovsen. Og så skal vi have det blendet. Og jeg synes, det er nemmest at bruge håndblenderne til det her. Og det er det. En dejlig løgsovs. Og vi skal lige huske at smage den til, når vi kommer fire løg i, så mangler den jo en lille smule salt. Men vi skal lige kigge på persillesovsen en gang til, fordi det må altså være noget, vi danskere vi har opfundet. Det smager for godt til at være fransk eller italiensk, ikke?